Det revolutionerende er jo, at vi har kigget på de metoder, der findes i øjeblikket, og de sensorer, der findes kommercielt, og så har vi simpelthen analyseret dem her, kigget på, hvad mangler der, og så har vi opdaget, at ja, de bruger jo sådan set den her måleteknik på en meget primitiv måde, og vi kan så ved at bruge avanceret statistik og en masse andet, så kan vi lure en masse data ud. Når man producerer olie offshore, eller i det hele taget, så kommer der vand med op, og det kalder vi produceret vand. Det indeholder restolie, når det er blevet renset. For det renses ned til en vis størrelse. Der er et regulativ på det her, som skal overholdes. Kravene til både kvaliteten af de målinger, som vi foretager os, men også til, at det ikke længere kun er en manuel prøve, der bliver udtaget og analyseret, men at det faktisk er en kontinuerlig måling hele tiden. Vi kommer tættere og tættere på, at der er et ønske om, at det skal være en kontinuerlig måling. Vi hører fra industrien, at kravene omkring det vand, der er tilbage efter, at man har produceret olien, skal være renere. Og det gør, at vi bliver bedt om at hjælpe med at udvikle den her teknologi. Ved at være med i det her projekt, der får vi en masse viden om, hvordan man producerer til olieproducerende virksomheder. Potentielt set kunne alle olieproducerende virksomheder være interesseret i den her teknologi. Alene i Europa er potentialet i hundredvis af den her type sensor. Ja, der er jo i hvert fald 3 ting, som er særdeles interessant for Total Energies, og det er kvaliteten af den måling, som vi udfører. Det er oppetiden, når vi udfører målingerne, og så er det vedligeholdelsesomkostninger, som ser ud til at kunne blive reduceret. Customers to the technology should be the different oil and gas operators in the world, not necessarily only limited to the Danish side, right? So that's also corresponding a lot of could be say the job opportunities and also for the future of our environment, because oil and gas will be phased out very soon in Denmark according to our agenda, but still it's not tomorrow we shut off our oil and gas. So we still are producing some amount of oil and gas along in the remaining, let's say, decade, right? So that means we should still keep our eyes open about these potential pollutions and until we safely finish all the last drop oil production in the North Sea. Det er noget, der udvikler os industrielt set. Vi får en masse viden omkring, hvordan man producerer til olieproducerende virksomheder, og i samarbejdet med 3 universiteter og industrielle partnere, der får vi en masse viden, vi kan bruge også i andre henseender. Efter projektet vil vi være det, der vi kalder en prototype. Men samtidig vil vi også have lavet en go-to-market-strategi og en plan for, hvordan vi får det lavet kommercielt på sigt. På miljøets side er det utrolig vigtigt, at vi kan få begrænset det her i den levetid, der er i den her industri, ikke? Og derfor er det super vigtigt, at vi får styr på det her også.